I denne opgave vil jeg skrive om hva jeg vil gjøre når jeg er ferdig med gymnasiet. Når jeg er ferdig med gymnasiet, vil jeg tage en beslutning om hva jeg gerne vil studere. Jeg er meget interessert i teknologi, så jeg vil gerne tage en uddannelse som ingen i danske ord er på universitetet. Jeg håper at jeg har råd til at studere og få muligheder, der kan hjælpe mig med at udvikle mig fagligt. Jeg har lyst til at arbejde med teknologi, da jeg synes det er spændende at skabe løsninger. Det kan gøre livet lettere for mennesker. Jeg vil gerne bestemme, hvordan min fremtid skal se ud, og jeg tror, at det er vigtigt at tage ansvar for det valg, man træffer. Jeg håber, at jeg kan få en oplevelse som udviklingsstudent i et andet land, så jeg kan lære om en anden kultur og udvide min horisont på trods af de udfordringer. Det kan være ved at bo i et nyt land, tror jeg, at det vil være en fantastisk erfaring. Jeg har tit tænkt på at rejse også forskellige dele af verden. Det kan give mig nye perspektiver. Jeg håber at møde mange mennesker og lære om deres liv. Jeg vil gerne tage på højskole eller et sabbatår, indtil jeg startet på universitet, så jeg kan få tid at reflektere over min beslutning og få nye oplevelser. Så ser frem til de mange muligheder, det venter mig, og jeg håber, at jeg kan finde en vej, der gør mig glad og tilfreds i fremtiden.